Ja, det var en meget ydmyg Bjarne Corydon, det må man sige. Han lod sig klædet helt af. Han tog det ene stød efter det andet, og han gjorde det på en sympatisk måde. Han var virkelig ydmyget af forløbet, som det kom. Han måtte indrømme sine løgne, og han opførte sig ordentligt over for alle de mennesker, han indirekte eller direkte havde draget ind i det, dem han tidligere opførte sig så ubehageligt overfor. Han fik sat mange ting på plads. Han var udpræget ydmyget af samtalen, og han så måske ydmygelsen som en ny chance i livet. En ny chance for at vise sig som en mere menneskelig person, end han har givet udtryk for og indtryk af tidligere. Jeg tror faktisk, alle vil sige, det var dog en utrolig løgner. Han har lagt det hele frem nu. En mand, der tilstår fortjener at blive tilgivet, og det er jeg rede til. Jeg er en af dem, der er blevet snydt af hans overbevisende fremtoning. Han har altid været overbevisende, også når han løj. Han virkede meget troværdig, og vi gik på den. Hele lærerstanden gik på den. Danmarks Lærerforening og GL. I hvert fald de fleste. Nu har han umiddelbart mere troværdig i sin fremtoning, og jeg tror, han vil blive tilgivet for det her. For den her sidste akt af sandhed og kaste en aske på sig selv. Det vil gøre indtryk. Det har gjort stort indtryk på mig. Han gjorde et sympatisk indtryk i samtalen. Jeg var klar over, hvor meget det kostede ham. Det kan ingen, der har fulgt Bjarne Corydon, alle os, der har været tæt på hele hans karriere, hele hans regime, om man kan kalde det, være i tvivl om.